Danmark skal ud og finde julens sande mening. Danmark på eventyr de går. Danmark, mon de kan finde julens sande mening. I kirken. Okay. Har vi styr på dem der to? Ja. Elendige folk, der vil hjælpe med julens sande mening og sådan noget. Ja, altså, du sagde jo, de var i to. Ja, det er rigtigt. Ja. Oh, det er den ondeste plan, jeg har haft i længe. Vi skal finde det frugttræ, hvis ja, vi skal. Ja, kom, lad os kigge. Jamen. Hvad er det her? Jamen. Er det en kirke? Her knap så sur. Det må det jo være, åbenbart. Eller et eller andet form. Det ved jeg ikke. Jeg hader moderne kirker. Og lidt børn. Hey! Hey! Åndens frugttræ. Er det der? Prøv at se alt det, der skinner der. Det er åndens frugttræ. Jamen, det må det da være. Er det ikke det? Jo. Ja, jeg skynder os. Jeg skynder os. Jeg stemmer med åndens frugttræ. Regne ud, at det tog det ikke kører, så jeg tænker, vi skal skynde os lidt. Dem tog, de regner intet ud. Herr Sur? Ja, der er knap så sur. Wow. Det er det, der gør, at det ikke bliver en kold, kold verden. Hold og op. Jeg vil have en kold, kold verden. Ja. Vi plukker den. Ja, og det er også godt, jeg tænker. Ja, okay, lad os plukke. Men hvad gør vi ved den? Hvad gør vi ved den, når de... Vi skal jo sabotere det her! Ja. Jamen Ja. Jeg tror, du skal spise dem. Var det ikke en god plan? Jo, men jeg er også ved at blive lidt sulten. Det er okay. Men de ser godt nok lidt... De ser godt nok lidt giftige ud. Du tager den! Du tager den! Okay. Det er så ondt, det her! Nej! Hold da op! Jamen, det er jo snart jul! Det er jo snart... Jeg skal simpelthen... Vi skal finde noget papir, og vi skal finde en saks. 2 sekunder. Nej, ved du hvad, jeg hader jul. Ja, 2 sekunder, 2 sekunder. Jeg er sur. Jeg er sur. Se, prøv her. Det er snart jul jo. Kom. Ja. Du er velkommen til at sætte dig ned, hvis du kan. Men ellers. Bjælle, kom så. Bjælleklang. Over mark og sti. Kan du høre vinterens melodi? Hey, bjælleklang. Er det fordi du spiste frugten? Se, det er en stjerne. Nej, det går ikke det her. Det er en julestjerne. Jeg laver lige en julemand også. Ja, her er jul.
for it to restore. For the one was open sleigh, where will it go? Stop. Det her, det går ikke. Vi hader jo jul. Hey, hvad er, og lidt hvad er, børn. Hvad har I gang i? Ja. Nej. Jamen, ja, okay. Ja. Oh, ja, okay. Vi skal have en ny plan. Okay. Ja, nej, hvad er det her? For vi ønsker jo en kold verden. Det går ikke at spise æblerne. Nej. Frugterne. Men måske, vi bliver nødt. Du havde, har du ikke en pose? Jeg har en plan. Ja. Jeg har en pose. Vi stjæler alle æblerne. Ja. Og frugterne. Ja. Og placerer dem forskellige steder, som dem der to ikke kan finde ud af.